Dette er sengetøj. Vores sengetøj, det er lavet i 100% økologisk bomuld. Det er rigtig lækkert blødt at ligge i for baby og meget slidstærkt. Vi har både til baby- og juniordyner. Og de er begge i en fin totobag, som du kan bagefter kan bruge til legetøj eller andet.